altid vidste, at jeg skulle gøre noget på mine hænder i hvert fald. Jeg kalder mig Sinner. Og jeg laver klistermærker. Jeg får ligesom givet slip på noget af det, jeg har inde i kroppen, når jeg gør det her. Og kan slippe lidt. Det er det stress, jeg har i hverdagen. Hvis jeg da også er enormt vigtigt det her med, at det hele er en rejse, og du er aldrig færdig. Man skal vel aldrig rigtig definere. Det er jo altid federe at lade noget stå åben, end at lukke døren.